Velkommen til dig, Adam Laks. Og du har jo en helt særlig evne, som vi skal se dig optræde med her fra starten af programmet. Ja. Hvad er det der? Jeg kan svinge armen rundt så hurtigt, så jeg bryder lydmuren. Du kan svinge din arm så hurtigt, at lydmuren bliver brudt. Ja. Hvilket jo resulterer i et brag, har du fortalt mig. Ja. Et brag, som du siger, er relativt stort. Ja. Det er meget spændende, hvor voldsomt det bliver. Ja. Og det er i det hele taget en spændende evne, du der har. Ja. Det synes du ikke? Nej. Ikke specielt. Hvor lang tid har du kunnet det her? Hvornår? Et par måneder. Et par måneder? Hvordan opdagede du det? Bare ved, at jeg gjorde det. Du ser, hvor hurtigt jeg kunne få den rundt. Hvad for en situation var du i der, hvor du opdagede, at din arm faktisk kunne bryde? Ja, på ferie. På ferie? Hvorhen? I Sverige. I Sverige. Og så står du altså midt i ødemarken, eller? Nej, bare nede i sådan en by. I en by, og pludselig bryder du lydmuren. Ja. Spændende. Vil du ikke træde op på tæppet? Jo. For så tror jeg, vi vil sætte gang i aftens optræden, og dermed aftens program. Så altså, take it away, Adam Laks. Kommer til at blive høj? Kommer til at blive høj? Ja, det påstår han selv i hvert fald jo. Ja. Nu må vi se. Jeg er meget fokuseret. Hold da kæft. Et meget voldsomt brag, må jeg sige. Jeg har slet ikke regnet med, at det ville være så højt. Fantastisk præstation. Er du selv okay? Ja. Du er ikke så påvirket af det? Det er hverdag. Det er hverdag. Tak til Adam Laks. Er du okay derom, Johannes? Det er jo fandme høj.